Topholdet Premier League Leicester skal på en svær opgave, når de har besøg af West Ham i ligaen. Men uanset hvilke opgaver, der nærmest er blevet stillet foran dem her den sidste halvanden-to måneder tid, så har de jo løst dem. Og løst dem rigtig flot. Ikke store sejre, men i hvert fald sejre, der giver 3 point, og dermed holder de jo fast i et forspring til Tottenham. Nu kommer West Ham så til på besøg. De har voldt mange store hold problemer. Kan de også volde Leicester problemer? Ja, det tror jeg godt, de kan. Leicester og West Ham, det er vel to Leicester i pole position af de to, men sæsonens store romantiske fortællinger i Premier League, for hvor har West Ham også bare bygget noget solidt op. Jeg noterede mig, at West Ham ikke har tabt de seneste 10 fodboldkampe i træk, uagtet af, når jeg siger det, ikke kender resultatet af deres FA Cup-kamp mod Manchester United, men ellers en fantastisk stime, og der skal noget særligt til at slå West Ham. Og Leicester, nu vandt de 2-0 senest, og de har fået en rigtig, rigtig stærk defensiv bygget sammen foran Kasper Schmeichel, som også gør det rigtig godt. Så jeg tror, jeg har en fornemmelse af, at det bliver målfattigt, og jeg har faktisk en fornemmelse af, at nu går den ikke længere for Leicester med at tage de her smalle sejre. Så jeg tror, det bliver et kryds. Jeg spiller det rene kryds. Det rene kryds, jamen. Jeg har også noteret mig, at der er mange uafgjorte kampe i West Ham's regi i øjeblikket, faktisk, hvis de havde vekslet bare dem. Til sejre, jeg sad, at de lige pludselig spillede med om Champions League-pladserne endnu mere, end de stadigvæk gør. Og de plejer også at score mange mål, men Leicester lukker rigtig, rigtig flot af. Så jeg går lidt din vej, eller samme vej som dig. Jeg har de sidste par uger haft held med at spille under 2 mål som Asian Handicap i Leicesters kampe. Det har givet gevinst de fleste af gangene, og så pengene retur de andre gange. Så jeg håber med på den der Asian Handicap under 2 mål. Okay. Traditionelt så er det her et meget, meget lige opgør. Der er 3 sejre til Leicester, der er 3 uafgjorte, der er 4 West Ham sejre i de seneste 10 opgør. De seneste 3 indbyrdes, dem har Leicester alle sammen vundet med 2-1, så det vil jo være sådan typisk i en sæson, der skal gøre dem til mestre, at de også tager den her. Leicester-forsvaret, de har været bumstærk på det seneste spil til 0 i de seneste 5, men Hammers kan nemlig godt åbne det op. De har scoret i deres seneste 5 kampe, så hvis tingene for os skal gå op i en lidt højere enhed, så kan kampen nok ende 1-1, for jeg har begge hold til at score. Ja, vi får se, hvordan det går. Det er i hvert fald et af de sidste stop på vejen mod et sensationelt mesterskab, Leicester mod West Ham.